Ja, jeg skal snakke om erindring, og det, erindring, det kalder man også inden for forskningen i psykologi, der kalder man det for selvbiografisk hukommelse eller episodisk hukommelse. Det er en særlig form for hukommelse. Vi har jo hukommelse for rigtig mange ting. Vi husker, hvordan man bærer sig ad med at holde balancen på cykel. Vi husker ordbetydninger, så vi kan snakke med hinanden. Vi husker syvtabellen og alt muligt. Men ikke noget af det er sådan set erindring. Fordi erindring, det er selve den evne, vi har til at huske personlige oplevelser og mentalt genopleve dem i bevidstheden. Altså ligesom se for os igen, hvad der skete. Måske have nogle af de følelsesmæssige reaktioner igen, vi havde. Huske stedet og så videre, så vi ligesom sætter os tilbage i den situation. Og det betragtes af i hvert fald af en del som en af de mest komplekse hukommelsesformer. Hvorfor det er så komplekst, det håber jeg også at kunne fortælle jer noget om her i dag. Men inden vi går for meget i gang med sådan selve det faglige, så vil jeg prøve at vise et klip fra en film, som hedder Ratatouille, som netop illustrerer det her med genoplevelsen, hvordan erindringen kan sende os tilbage i tid, mentalt set. Ratatouille? Det must be joking. Ja, det filmklip, de illustrerer netop den her mentale genoplevelse, man kan få, når man har en erindring. Og også, hvordan vores erindringer påvirker vores opfattelse af nuet, påvirker smagen af ratatouille. Lige pludselig er det en fantastisk smag, fordi den har også givet ham den her erindring. Den her særlige evne til mentalt at rejse i tid, det er det, som man i hvert fald nogen vil gøre til det definerende ved erindringer. Og en af dem, det er en meget kendt kanadisk psykologiprofessor, som hedder Endel Tolvin, som har haft enormt stor indflydelse på hukommelsesforskningen. Og han skrev i 2002 i min oversættelse følgende. Tidens flow er irreversibel. Den eneste undtagelse er givet ved menneskets evne til at erindre fortidige hændelser. Når man i dag tænker tilbage på, hvad der skete i går, så opstår der en sløjfe, et loop på tidens løb. Den, som erindrer, har mentalt set udført en rejse tilbage til hans eller hendes fortid, og dermed overvundet loven om tidens uafvindelige fremadskridende form. Det, han er ude efter her, det er altså den her særlige mentale genoplevelse. Og selvom vi alle sammen formentlig kan genkende det altså fra vores eget liv, så må vi ikke tro, at blot fordi vi sådan mentalt sætter os tilbage i en fortidig situation, at vi så også husker den præcist. For det gør vi langt fra. Det er der en anden klog og forsker, der har sagt noget om, nemlig Frederik Bartlett, som også var meget kendt hukommelsesforsker. Han introducerede det syn, at det at huske noget, det i virkeligheden i langt højere grad er en konstruktion frem for en reproduktion. Så at erindre noget er langt mere et spørgsmål om konstruktion, end om at man reproducerer, at man sådan set afspiller igen, hvad der skete. Men derfor kan det jo stadigvæk involverer den her mentale genoplevelse, eller det gør det jo. Men vi skal bare ikke forledes til at tro, at vi af den grund husker præcist. Erindring kan snyde os. Dagens program. Først vil jeg sige lidt om hjernen og erindring. Herunder, hvad der sker, når vi konstruerer de her erindringer i hjernen. Så vil jeg tale om, fra hvornår i livet vi husker mest. Vi husker nemlig ikke lige meget fra forskellige perioder i livet. Så vil jeg sige noget om, hvordan vi får erindringerne frem. Hvordan kan det lade sig gøre, at noget, som et øjeblik var ubevidst, hvis vi tænker på ratatouille-eksemplet, det
Han tænkte jo ikke på den barndomserindring, da han satte gaflen i retten der. Hvordan kan det være, at det næste øjeblik bliver bevidst? Hvordan får vi erindringerne frem? Og det vil så være et afsæt til at tale lidt om, og hvordan vi kan aktivere erindringer ved demens, når mennesker får svært ved at huske deres eget liv. Og så til sidst vil jeg snakke om, om erindringsevnen er særlig menneskelig. Eller om man også kan se den hos andre dyr end mennesker. Eller hvad der måske er det særligt menneskelige ved den menneskelige erindring. Men først noget omkring hjernen og erindringen. Når man skal undersøge, hvad der foregår i hjernen, når man erindrer, så er en af metoderne, det er at lægge folk ind i sådan en scanner, en hjernescanning, som den her, og give dem den opgave at danne nogle erindringer, komme i tanke om nogle erindringer. Og en af metoderne, man kan gøre det på, det er ved at give folk et stikord, eller give dem i virkeligheden en række stikord, som de skal få erindringer til. For ligesom at ikke at selektere, men at aktivere erindringer på sådan en forholdsvis tilfældig måde, så bruger man nogle gange sådan nogle stikord. Og det kunne for eksempel være et stikord, som det, jeg vil vise lige om et øjeblik, som jeg vil bede jer om at få en erindring til. Så nu får I et ord, og så skal I prøve at få en erindring fra jeres eget liv til det her ord. Nu har jeg ikke taget tid, men jeg tror, der er gået sådan cirka 10-15 sekunder. Og det er cirka det tager at få en erindring. De unge mennesker, de vil være lidt hurtigere end os, der er lidt højere op i årene. Måske lagde I mærke til, da I arbejdede med at få den her erindring, at der ligesom er nogle faser, man kan identificere. Først så søger man ud fra det her stikord og tænker, gave, hvad kan jeg finde på til det? Jeg synes ikke lige, jeg kan komme i tanke om noget. Så kommer der et punkt, hvor der så alligevel dukker en erindring op, i et glimt måske, og så elaborerer man på den, fastholder den, og får den sat ind i en større kontekst, fastholder den i lidt længere tid. Og de her tre faser, det var der nogle kolleger ved Duke University, som netop forsøgte at undersøge, hvad sker der i hjernen. Det lyder så dumt at sige det. Hvor er der øget blodgennemstrømning henne i hjernen i de her forskellige faser af en erindringsproces? Så de gav deres deltagere de her stikord, som jeg nu lige illustrerede med ordet gave, og så bad de dem om at trykke på en knap, når de lå inde i scanneren, når de havde fået en erindring. Og så undersøgte de så, hvor der var øget blodgennemstrømning henne i hjernen i de her forskellige faser af erindringsprocessen. Og det de så fandt frem til, det kunne blandt andet illustreres på den her måde. Og det er ikke fordi, vi skal sådan til at have en lektion i hjerneanatomi, så skulle jeg have inviteret en anden forsker end mig. Men det, der i virkeligheden er vigtigt at huske heller at se her, og det som jeg gerne vil have frem, det er, at I kan se, at der er rigtig mange steder i de her forskellige faser, hvor der sker aktivitet. Her har vi først, når man søger efter en erindring. Her er, når man siger, nu har jeg en erindring. Og her er, hvor man videre elaborerer på den. Så det, der er rigtig vigtigt, det er, at erindringerne ligger ikke et sted i hjernen. Det er ikke sådan, man kan sige, at den ligger lige der, og så trykker man der, og så kommer der en erindring. Der ligger sporet. Der ligger erindringssporet. Sådan er det ikke. Vi har ikke sådan nogle erindringsspor. Det er mange forskellige områder af hjernen, der samarbejder om at konstruere, rekonstruere erindringer, og som spiller sammen med hinanden, og som varierer over tid. Så når man prøver på at få en erindring, så søger man, så er der et område i den præfrontale cortex, som er særligt vigtigt. Når man så siger, nu har jeg en erindring, så er det et andet område, og når man ligger inde i scanneren og elaborerer på det, så er det især den visuelle del af cortex, der hvor man danner forestillingsbilleder og sådan noget, der er i gang. Så det er altså ikke et bestemt sted, men et samspil mellem rigtig mange forskellige steder. Hvis man alligevel skal sige et sted, som forskerne mener er særligt vigtigt for erindringer. Jeg skal lige sige også, de her områder, de tager jo del i rigtig mange andre opgaver i vores hverdag. Rigtig mange andre kognitive opgaver end erindringer. Men hvis man alligevel skal udnævne sådan et område, som man ved er virkelig vigtigt for hukommelsen,
så er det et område, nu får jeg lige et nærbillede, den der, hvor man prøver på at få fat i en erindring, hvor man har lidt flere slides, eller lidt flere billeder på. Et område, der hedder hippocampus, som ligger dybt inde i hjernen, i temporallapperne. Vi har en i hver side af hjernen. Og det område, det ved man, det er rigtig vigtigt for at kunne ligesom samle puslespillet. Så når man skal have en erindring, så skal man sætte komponenter af mange forskellige ting sammen. Hvad var det, der skete? Hvor skete det hen? Og så videre. Og der mener man, at der er hippocampus, det her område, som vi ser også aktiveret her, særligt vigtigt. Man mener, at det er vigtigt for det, man kalder for kontekstuel sammenbinding. Altså, man kan sige, det at erindre ting i deres rette sammenhæng. Så hippocampus får information fra noget, der hedder peririnale cortex om hvad, jeg synes, min mikrofon skratter lidt, om hvad, for eksempel et objekt eller en person, og så får den information fra noget, der hedder det parahippocampale cortex om hvor, altså hvor det foregår hen, og så samler det ligesom hvad og hvor, sammenbinder hvad og hvor, sætter ting ind i den rette kontekst, sådan vi kan danne os en hel scene. Og det er jo tit netop scener, der er centrale for erindringer, at man ser for sig, hvor det var, man fik den her gave henne. Jeg vil lige prøve at give et konkret eksempel på en erindring, for ligesom at gøre det her lidt mere, menneskeligt måske. Her er en erindring. Man kunne sige, hun fik måske den her erindring til ordet gave. Hun siger, jeg husker min lillebrors 8-års fødselsdag for mere end 10 år siden. Han får en legetøjsrobot, som kan lyse med øjnene og gå selv. Man siger, herregud, det er det meget sådan enkelt at få sådan en erindring. Men når man begynder at tænke over det, så er det faktisk temmelig komplekst. Fordi hun skal lave en kompleks kontekstuel sammenbinding. Hun skal kunne adskille den her situation fra andre situationer med lillebror. Det kan ikke nytte noget, hun husker alle mulige andre situationer og blander dem alle sammen. Hun skal også kunne adskille dem fra andre situationer med den her robot, som de sikkert har leget med mere end én gang, mindre det var en meget dårlig robot. Hun skal kunne adskille det fra andre situationer med barndomshjemmet. Hun skal kunne sammenbinde robottens lysende øjne med robotten, med lillebror, i den her konkrete, spatiale og temporale kontekst, for at have den her konkrete, episodiske erindring. Og det er faktisk meget komplekst. Vi kan illustrere det på den måde og sige, at alle vores erindringer er så at sige nogle puslespil. Og på en eller anden måde, så ligger alle brikkerne på gulvet fra alle de her uendelig mange puslespil. Og vi skal, vores sind, vores hjerne, skal kunne samle de rigtige brikker fra lige præcis det puslespil, der giver hende den her erindring. Hun må ikke sammenblande med alt muligt andet. Det bliver vi også ringere til med alderen. Altså når vi bliver ældre, så får vi sværere ved at huske de her helt konkrete episoder, hvor de unge herovre, de er sikkert stadigvæk rigtig, og derovre stadig rigtig, rigtig skrabe til det. Får man en skade på hippocampus, alvorlig skade på hippocampus, den her del af hjernen, der er så central for den kontekstuelle sammenbinding, så har man rigtig svært ved, og man måske fuldstændig ud af stand til at huske konkrete oplevelser fra sit eget liv. Og udover at man kan finde evidens fra hjernescanning og sådan noget, så noget af den måske allervigtigste evidens, vi har omkring, hvordan hukommelsen fungerer, det er fra hjerneskadestudier. Altså mennesker, som på en eller anden måde har pådraget sig en skade på hjernen, på nogle bestemte områder af hjernen, hvor man så kan se, hvad er det, de ikke er i stand til. Og ham her, som man kalder for KC, det er hans case-betegnelse. Han mistede sin evne til episodisk hukommelse på grund af en traumatisk hovedskade, hvor hans hippocampus begge sider blev meget beskadiget. Og han havde sådan et asymmetrisk hukommelsestab. Han havde ingen erindringer om personlige oplevelser, altså konkrete personlige oplevelser i fortiden, altså det, der var sket før ulykken. Men samtidig så havde han intakt viden. Altså han kunne godt huske alle mulige ting, han havde lært i fortiden. Sprog og begreber og kendsgerninger og fremgangsmåder fra sit arbejde osv.
Det havde han. Han kunne sagtens føre en samtale, han kunne spille skak og sådan noget, men han havde ingen erindringer om personlige, konkrete personlige oplevelser. Og det var med til at understøtte, at den her kontekstuelle sammenbinding, som foregår der i temporallapperne, den er meget vigtig. Så kan man sige, at sådan nogle hovedskader eller hjerneskader, de er jo altså, trods alt, selvfølgelig sker de, men de er jo trods alt forholdsvis sjældent, måske man lige er så uheldig. Men det er det faktisk desværre ikke, fordi der er en anden sygdom. Der er en sygdom, som meget, i meget høj grad går ind og rammer hippocampus, også i sine tidlige stadier. Og det er Alzheimers sygdom. Det er demenssygdommen, Alzheimers sygdom, hvor den berører mange områder af hjernen og også mange andre områder end hippocampus, som er områder, der er centrale for erindringsevnen. Men hippocampus bliver ret hurtigt ramt af de der områder i der dybde hjernen i temporallapperne. Og det skal den her slide forestille og illustrere, at I kan se, at der er et stort vævstab her de her to felter, de her, hvor hippocampus er. Der er også vævstab andre steder i hjernen, sammenlignet med raske kontroldeltagere. Og det betyder, at noget af det første, der går tabt, når man får Alzheimers sygdom, det er, at især oplevelser, man lige har haft, kan være svære at huske. Det tager længere tid, eller man kan i længere tid bevare evnen til at huske noget, der er sket for mange år siden. Men så er det der lige er hent, det er svært. Til sidst er det så også sådan, at man heller ikke kan huske det, der ligger langt tilbage. Men betyder det så meget at miste erindringsevnen? Eller hvordan bruger vi erindringer? Vi bruger dem til, det er jo ikke bare sådan, at vi bruger erindringer til sådan nostalgiske formål. Fordi så ville det måske ikke være så stort et problem. Men vi bruger faktisk erindringer til, det er et redskab, vi har, som vi bruger til rigtig, rigtig mange forskellige ting. For det første så understøtter erindringerne vores personlige identitet. Men de hjælper os også med noget så, hvad skal vi sige, dagligdag som problemløsning i hverdagen. Så hvordan gjorde man sidste gang, pæren i den lampe der var sprunget? Hvor købte man så en ny pære henne, eller hvor plejer man at gemme dem henne? Og sådan nogle problemløsninger i hverdagen. Opdatering af vores viden om os selv og andre. Hvis man får noget fortalt, noget der er sket, en eller anden, der kom ud for en ulykke osv., så er det jo rigtig vigtigt at kunne huske det næste gang, man mødes med de samme mennesker, som man ikke, som man kan spørge til det og agere efter det, for eksempel. Erindringer er med til at skabe vores livshistorie, de brækker til vores livshistorie, de er med til at skabe mening for os, give mening til vores liv. Der er mange undersøgelser, der viser, at en god erindringsevne også er forbundet med øget velbefindende. Vi bruger også vores erindringer, når vi skal danne fremtidsforestillinger. Når vi skal forestille os, hvad der skal ske i morgen, så bruger vi også vores erindringer. Det er ligesom byggestenen til fremtidsforestillinger. Ham, Casen KC, som jeg talte om lige før, han var heller ikke i stand til at danne sig fremtidsforestillinger. Hvor tit erindrer vi så? Vi har faktisk lavet nogle undersøgelser, hvor vi har folk til at gå rundt med sådan en lille klikker, en lille mekanisk klikker, hvor de skulle tælle, hvor mange gange de har erindret i løbet af en dag. Og det er sådan cirka 20-30 gange i løbet af en dag i gennemsnit, man erindrer. Så det er sådan noget, vi gør meget ofte. Så det er ikke en sjælden foretelse. Det er ikke sådan et eller andet, at man skal sidde med et familiealbum, og så skal man ellers rigtig erindre. Nej, det er faktisk så fuldstændig basalt for vores liv. Ja. Nu vil jeg gå over til at snakke lidt om, hvordan livsfordelingen af erindringerne er. Om vi husker lige meget fra forskellige perioder i livet. Og som sagt, en metode, man har brugt for at kunne spørge, uden at påvirke folk til at huske fra en bestemt periode, så har man brugt de her ord-cues, stikordsmetoden, som I prøvede lige for lidt siden med ordet gave. Der har man i mange undersøgelser givet folk sådan en række stikord og bedt dem simpelthen om at associere en erindring til hvert ord. Og når man gør det, så kan man se, at erindringernes fordeling over livet har en helt bestemt form. Men lad os lige prøve med endnu et ord, så I lige kan komme, så I lige kan få så vi lige kan illustrere det her. Prøv at få en erindring til ordet båd.
Det er fuldstændig lige meget fra, hvornår i livet det er. Og når jeg så har fået fat i en erindring, så skal jeg lige spørge, hvor gammel er du i erindringen? Så var det noget, der skete, da du var 10 år gammel, eller da du var 40 år gammel? Eller hvornår var det i dit liv, det skete? Hvor gammel er du i erindringen? Lad os så sige, at vi har samlet alle de her data ind fra jer, og I har fået rigtig mange af de her stikord. Og vi antager, at vi alle sammen er 50 år gamle, så vil, eller ældre, så vil en livsfordeling typisk se sådan her ud. Det er tænkte data. Men vi har altså pulet alle jeres erindringer sammen her, og brugt de data, hvor I har sagt, hvor gammel I var ved erindringen. Og vi antager, at I alle sammen er 50. Så kan I se, at der er rigtig meget fra i dag, altså fra vores nuværende alder. Og så falder frekvensen af erindringer. Og så kunne man tro, jamen så vil den bare blive ved med at falde, fordi jo længere tid det går, jo færre ting husker man. Men det kan I se, det gør den faktisk ikke. Den stiger igen ved ungdomsårene. Der husker man noget. Der kommer sådan en bump. Der husker man noget ekstra fra. Og så, når man kommer helt hen til, da man var mellem 0 og 3 år gammel, eller 0 og 5 år gammel, så har man næsten ingen erindringer. Man har faktisk ingen. Så det her, det er lidt af en gåde, fordi hvis det bare var et spørgsmål om almindelig glemsel, så skulle man ikke se sådan en form. Så skulle man se en kurve, der går sådan her. Så det første her, det kan vi godt forstå, det er en glemselseffekt. Og så kommer det her bump, som man kalder for ungdomsbumpet, eller nogle gange reminiscensbumpet, som egentlig ikke skulle være der, altså kan man sige, hvis kurven var fornuftig, eller hvis den bare fulgte den almindelige såkaldt glemselskurve. Og til sidst så går det helt i nul, og det skulle en almindelig glemselskurve heller aldrig gøre. Det er der lavet mange studier over, sådan almindelige glemselskurver, at de går faktisk aldrig i nul. Der vil altid være lidt bevaret. Men vi husker ikke, vi har ikke erindringer fra de første par år af vores liv. Og så har vi så det her ungdomsbump. Det er de to forklaringskrævende fænomener. Det er forklaringskrævende fænomen for os, der arbejder med erindringer. Så derfor vil jeg prøve at sige noget om, hvad de her to fænomener kan skyldes. Jeg vil ikke sige noget om glemselseffekten, fordi det kender vi jo alle sammen til, at man glemmer over tid. Men hvorfor har vi sådan et ungdomsbump, og hvorfor har vi barndomsamnesi, som det hedder, altså at vi ikke husker noget fra de første leveår? Lad os starte med barndomsamnesi, som er det forhold, at voksne og større børn ikke erindrer konkrete oplevelser fra de første 3-4 leveår. Det er altså ikke, at små børn ikke kan huske noget. Det er, at når man bliver voksen, eller bliver ældre, at man så ikke kan huske noget fra de første leveår. Nu har jeg vist jer nogle fiktive data, men her har vi nogle konkrete data, nogle rigtige data. Det er igen sådan et jeg tror, der indgår 11.000 erindringer i den her kurve. Og I kan se, hvor folk er blevet bedt om at erindre ord, eller erindre erindringer til ord, ligesom I blev. Og I kan se, der er faktisk ikke rigtig noget fra de første leveår. Og så stiger antallet af erindringer og op til syvårsalderen. Altså man husker mere og mere og mere fra den der første 7 år. Og så flader kurven ligesom ud, så bliver den normal deroppe. Så der er altså et fravær af erindringer fra de første 0-3 leveår nærmest, og så er stadigvæk tyndt befolket med erindringer til op til 7-årsalderen. Og hvad kan det skyldes? Ja, man kunne foreslå, at det simpelthen bare skyldes, at de her små børn, de ikke kan danne bevidste erindringer. De er simpelthen altså indrettet sådan, at det går ind af det ene øre og ud af det andet øre, og der ikke er noget, der sætter sig fast. Og det troede man også i lang tid, at det var tilfældet. Men så var der nogen tilbage i 80'erne, nogle dygtige forskere, nogle forgangskvinder faktisk, som begyndte at undersøge små børns erindringer. Det havde man egentlig ikke undersøgt. Man havde ikke undersøgt, hvordan sådan nogle små størrelser der husker. Men blandt andet en kvinde, der hed Catherine Nelson, hun begyndte at undersøge små børns erindringer, blandt ved at lægge båndoptager, som det hed dengang, ned i deres vugge, og så optage, hvad de lå og fortalte sig selv om aftenen, inden de skulle falde i søvn.
Det er altså sådan, åbenbart sådan, at nogle børn ligger og fortæller sig selv en masse, inden de skal falde i støvn. I hvert fald den her lille pige, der hed Emmy, som da hun er 21 måneder gammel, og det er jo så, altså helt klart den her barndomsamnesiperiode, hun er ikke engang 2 år, der kan hun fortælle en lang historie om en bil, der går i stykker den dag, eller altså, måske dagen før eller et eller andet. Hun fortæller, bil gik i stykker, Emmy kan ikke køre i bilen, kører i grøn bil. Nej, Emmy kører i bilen i stykker, deres bil i stykker. Så mor og far kører i deres bil. Emmy kører i bilen. Emmy, far, mor kører i bilen i stykker. Deres bil i stykker, så kører i den grønne bil, ordner deres bil. Så deres bil i stykker, så min far kørte til møde i bilen. Altså jeg er nødt til at forkorte det lidt. Bil i stykker, så er nødt til at køre i den grønne bil. Så grøn bil i stykker, så er mig nu til at sove. Så I kan se, altså det kører der bare med hendes erindringer. Hun er da fantastisk til at huske det her. Og det er jo en konkret episode, ikke? Så hun er jo i stand til også at lave den her kontekstuelle sammenbinding og alt det her. Så det er altså ikke, fordi små børn ikke kan huske noget. Det bliver bare ikke bevaret. Hvorfor bliver det ikke bevaret til de ældre, til de bliver store børn og voksne? Hvorfor kan hun ikke som 20-årig tænke tilbage og huske den her? Det er det, der er det forklaringskrævende. Og der er der også forskellige mulige forklaringer på, som man har brugt. En af dem er, at, og der er altså ikke nogen, der sådan er blevet udnævnt til vinderen endnu, men en mulig forklaring er det man kalder det kognitive selv. At det først er ved 2-årsalderen, at et barn har sådan et kognitivt selvbegreb. At man egentlig har et egentligt selvbegreb. Og da det er, at de her erindringer, de relaterer sig til en selv, det er jo selvbiografiske erindringer, så giver det måske god mening, at man netop ikke husker noget fra de første par år af ens liv. En anden forklaring er en forlængelse af det her, hvor forskerne siger, at det er nok både det kognitive selv, der først skal udvikles, og så en kombination af det og sprogudviklingen. Så de første fraværet af erindringer fra 0 til 2 år, det kan måske forklares med, at den her den udvikling af det kognitive selv ikke er sket endnu, mens at det her, at erindringerne er, altså der er tyndt befolket med erindringer fra op til 7-årsalderen, det måske har at gøre med sprogudvikling, at man simpelthen ikke, altså man simpelthen lærer på en anden måde, når man ikke er så avanceret en sprogbruger, som når man først har fået udviklet sproget. At man, altså tænk på, hvordan vores sproglige begreber strukturerer vores oplevelser, vores virkelighedsforståelse. Klart, at når man ikke rigtig er blevet sprogbruger endnu, jamen så har man, eller rigtig dygtig sprogbruger, så har man måske en anden måde at lære på, som så er i konflikt med, hvordan man husker, når man er blevet voksen. Så er der en teori om, at man faktisk skal lære at erindre, og at man lærer at erindre ved at føre samtaler med sine forældre og større søskende og pædagoger, hvad har vi. At man simpelthen for at kunne danne egentlig selvbiografiske erindringer, så skal man simpelthen forstå, hvad er selvbiografiske erindringer for noget, og det skal man udvikle ved at simpelthen føre samtaler med voksne om erindringer. Så en uudviklet selvbiografisk fortællende struktur i den tidlige barndom kan også være med til at forklare, hvorfor vi ikke har erindringer fra de første leveår. Og den sidste, det er en sådan mere biologisk forklaring, at der er en langsom færdig udvikling af hippocampus, at der dannes nye strukturer i hippocampus efter de første par år, som måske overskriver noget af det, der blev lagret tidligere. Dannet tidligere. Men som jeg indledte med at sige, så er der ikke nogen, man kan ikke sige, at det er den her teori, der er den rigtige. Og de er selvfølgelig heller ikke nødvendigvis i konflikt med hinanden. De kan jo alle sammen bidrage med noget. Men det, der i hvert fald er helt sikkert, det er, at det her barndomsamnesi, altså det her hukommelsestab for de første leveår, det er meget, meget robust. Man finder det også, når man beder folk om at huske noget. Altså huske søskendes fødsel for eksempel. Altså nogle ting, som man kan datere. Der ser man også, at folk kan normalt ikke huske noget, i hvert fald ikke for de første 2 leveår. Så I kan jo også selv tænke på, hvad jeres tidligste erindring er. Nogen kan måske huske tilbage til 2-årsalderen, men under 2, det er i hvert fald yderst, yderst, yderst sjældent. Godt. Den anden ting, som også var afveg fra den her normale glemselskurve, det er ungdomsbumpet. Altså det her med, at der er en øget
en øget mængde af erindringer fra ungdomsårene, når ældre og midaldrende mennesker tænker tilbage. Jer, der er unge i dag, der kan man ikke se den her effekt endnu, fordi I skal op og være på 50-årsalderen eller ældre, før at den viser sig. Hvad skyldes den? Man har ofte henvist til, at den kan skyldes, at identiteten grundlægges i ungdomsårene. Og der var en kendt psykoanalytisk forsker, som hed Erik Eriksson, som indførte en teori om livslange udviklingsprocesser, hvor hver fase i livet er præget af en eller anden bestemt opgave, der skal løses. Og i ungdomsårene, der er det netop det at danne sin voksen identitet i modsætning til, at man ikke rigtig kan finde sine ben at stå på, altså identity versus role confusion. Så ungdomsårene, ikke bare af Eriksson, men af mange, anses for at være sådan en særlig sensitiv periode, hvor man ligesom finder sig selv, hvor man skal beslutte sig for rigtig mange ting, og ligesom finder sine værdier og finder sine interesser osv. Og det kunne så være forklaring på, at vi har ekstra mange erindringer fra den periode af livet. En anden forklaring er, at det er rent personligt, men også, at vi har en kultur, nogle kulturelle normer, der lægger rigtig meget vægt på ungdomsårene. Alle samfund har jo sådan ligesom en idé om, hvornår ting skal ske i livet, som den her, man kan sige, der er sådan nogle fælles normer for begivenheder i livet, som er uafhængigt af den enkelte. Af den enkeltes værdier og så videre. Det, det her print, som jeg lige viste jer nederst der, får jeg nu lige større opløsning her. Det vi illustrerer de ting, der forventes at skulle ske, det er et print fra slutningen af 1800-tallet, de ting, der forventes at skulle ske i en kvindes liv. Det er meget idealiseret, I kan se, at hun bliver 100 år gammel og så videre. Men I kan se, at hver trappetrin, det er præget af en bestemt opgave, der ligesom skal løses, hvor hun går fra en rolle til en anden. Når hun er der mellem 10 og 20 år, så bliver hun forlovet, og så bliver hun gift, og så flytter hendes børn hjemmefra, og så bliver hun bedstemor, og så videre. Og det er især lægges der vægt på de ting, der skal ske i ungdomsårene. Og det kendetegner, også når man begynder at undersøge det mere systematisk, også i dag, som vi har gjort, ved at undersøge, hvordan folk forestiller sig, hvad der skal ske i livet, så kan vi se, at rigtig mange genererer begivenheder som blive gift for børn, afslutte uddannelse, altså ting, der forventes at skulle ske i ungdomsårene. Så, og det er jo nogle normer, vi har, som vi også lægger ned over vores egne erindringer, og kan være med til at forklare, hvorfor vi tror, at, eller hvorfor vi husker, når vi bliver bedt om at huske noget fra vores eget liv, hvor vi så automatisk begynder at søge tilbage til ungdommen, fordi vi ligesom har fået banket ind, at det er den vigtigste periode i vores liv. Det kan man jo diskutere, om det er. Der sker jo også rigtig mange vigtige ting på andre tidspunkter i livet. Ja. Men lad os prøve at forlade det her med livsfordelingen af erindringer, og i stedet snakke lidt om, hvordan vi får erindringerne frem. Hvordan kan noget, som egentlig var ubevidst, som vi har oplevet en gang for mange år siden, pludselig dukke op i bevidstheden igen, blive bevidst for os, hvad enten vi prøver på at få det frem, eller hvad enten det dukker op spontant. Hvordan kan det lade sig gøre? Jeg viste jer i starten det her ratatouille-klip, hvor der jo var tale om spontan erindring. En erindring, der dukkede op af sig selv ved smagen af den her særlige ratatouille. Og her er en konkret eksempel på en spontan erindring for en konkret undersøgelse. Ja, en af de mange undersøgelser, jeg har lavet omkring det her fænomen. Det første, der bliver beskrevet her, det er den kontekst, som erindringen dukker op i. Vedkommende forklarer, jeg var ude at løbe i Botanisk Have, mens jeg tænkte på noget, jeg lige havde læst til min psykologiklasse. Det var en smuk forårsdag med fuglesang og ikke mange andre mennesker ude. Jeg løb per rutine, og pludselig fik jeg sidesting, hvilket er usædvanligt for mig. Og så dukker der en erindring op. Jeg kom pludselig i tanke om en dag på en ferie, hvor jeg var ude at løbe med min ven fra England. Jeg fik alvorlig sidesting, og han havde gennem sine år i militæret lært nogle vejrtrækningsteknikker mod sidesting, som han så viste mig. Så I kan se, at der er nogle klare lighedstræk mellem den kontekst, som erindringen opstår i,
og så erindringens indhold. Hun er ude at løbe i begge situationer, har selvfølgelig det samme type tøj på osv., uden for at bevæge sig på den samme måde. Og så også det med, at hun får den meget distinkt associationsforbindelse i form af det her sidesten. Og det kendetegner de her spontane erindringer ofte, at der er sådan et distinkt overlap mellem den aktuelle situation og så den situation, der dukker op. Og man kan sige, det er jo måske meget smart, fordi det øger jo sandsynligheden for, at den her spontane erindring, den har en eller anden form for relevans til den aktuelle situation. Det behøver jo ikke at være tilfældet, men det optimerer sandsynligheden for det, når der er sådan en konkret lighedsforbindelse. Og det ser man altså tit. Vi kan også huske på en anden måde. Vi kan huske, som jeg har bedt jer om at gøre nu flere gange, bedt jer simpelthen om at få en erindring. Og de her viljestyrede erindringer, hvor vi kontrollerer vores egen erindringsfremhentning, den kan man jo betragte som de spontane erindringers modsætning. Det er altså, når vi målrettet og kontrolleret prøver at genkalde os noget. Hvor lagde jeg nøglerne? Klassisk. Eller hvis man skal huske, hvem der kom med et bestemt forslag på et møde, så er det jo også, man prøver, eller hvor var det nu, jeg så den her person hen, osv. Så er det jo en viljestyret erindringsproces. Så vi har altså de her to forskellige måder at erindre på, hvor vi har de spontane, ufrivillige, involuntære, hvad vi nu skal kalde dem, erindringer på den ene side, og så de intentionelle, målrettede erindringer, som vi også er i stand til at få på den anden side. Og de viljestyrede erindringer, det er helt klart dem, der kognitivt er mest krævende. Når vi skal have fat i sådan en viljestyret erindring, så er vi nødt til at styre vores eget bevidsthedsliv. Vi er nødt til at hæmme irrelevant associationsforbindelser, for eksempel, hvis man skal have fat i en bestemt erindring. Det er ofte noget af det sværeste, det er at hæmme alle de der irrelevante ting, der dukker op. Så det er en kontrolleret form for erindring, og den har den fordel, at den er uafhængig af omgivelser. Man behøver ikke at have et eller andet cue eller stikord til det. Altså, det er ikke sådan, at man behøver at få sidesting eller et eller andet bestemt. Nej, man kan simpelthen sætte sig ned et hvilket som helst sted og prøve at få fat i den her erindring. Så det gør jo, det giver jo en meget, meget mere fleksibel form for erindringsevne. Så det er måske noget, som vi mennesker kan i modsætning til andre arter. Den spontane erindring, den har den fordel, den er let. Den kræver ikke ret meget. Den kræver ikke så meget af det, man kalder for eksekutive processer. Den er associativ. Den er automatisk. Men til gengæld så er den meget stærk afhængig af ens omgivelser. Og man bestemmer ikke selv, hvad man kommer i tanke om. Okay. Jeg skal lige have en lille slurk her. Så når jeg går forbi her, Tivoli herude, så bliver jeg jo mindet om, da jeg var på min første på Bornholmer-tur i 7. klasse, og der var vi i Tivoli, inden vi skulle med Bornholmer-båden. Så det bliver jeg altid mindet om. Men det er jo stærkt afhængigt af netop af omgivelserne. Nå. Vi lavede nogle mere systematiske undersøgelser af det her med spontane erindringer, hvor vi brugte et eksperimentelt paradigme til at undersøge de underliggende neurale strukturer. Det skal jeg ikke trætte jer med, det eksperimentelle paradigme, men jeg bare vise jer resultaterne, hvor vi faktisk fandt, når vi sammenlignede spontane og viljestyrede erindringsprocesser ved hjælp af sådan en hjerneskanningsteknik, så fandt vi, at netop de viljestyrede, altså dem, der er kognitivt krævende, der hvor vi bestemmer selv, de var associeret med aktivitet i en bestemt del af hjernen, i en bestemt del af den præfrontale cortex, der typisk er forbundet med kontrolleret episodisk genkaldelse. Hvorimod de spontane erindringer, de ikke viste aktivitet i det område. Det vil sige, at de spontane erindringer, de kommer altså til bevidstheden uden at aktivere det her område, som er forbundet med den kontrollerede genkaldelse. Det viser jo, at vi faktisk kan huske, uden at det er kognitivt krævende. Når man så på, ved hjælp af sådan en bestemt analyseteknik, hvilke områder, der var associeret med at have eller ikke have en erindring, så kunne man se, at både den viljestyrede og den spontane genkaldelse, de viste overlappende aktivitet i hjerneområder, som man ved er involveret i det at få en erindring. Blandt andet hippocampus, som jeg talte om tidligere, og også den visuelle del af cortex. Så det vil sige, at de her to typer af erindringer, de har to forskellige veje at nå frem til deres mål på, men de henter begge to erindringer. Altså både den spontane og den viljestyrede erindring
er i stand til at nå frem til rigtige selvbiografiske erindringer. Så man kan sige, at de spontane erindringer på en måde er en slags genvej til den personlige fortid, fordi det er noget, som man kan gøre, uden at det involverer svære kognitive processer. Det har så den ulempe, at man ikke bestemmer selv, hvad man husker. Men man kan bruge det terapeutisk, kunne man sige, til at prøve at aktivere erindringer hos personer med demens. For noget af det, der også rammes ved demens, det er netop de her eksekutive eller kontrolprocesser, hvor man skal prøve viljestyret at søge efter erindringer. Så det jeg vil snakke om nu, det er, hvordan vi kan aktivere, bruge det her, den her indsigter til at aktivere erindringer hos personer med demens. Så for at kunne gøre det, så er det vigtigt at give erindringsledetråde til netop spontane erindringer. Fordi det er jo dem, der ikke kræver så meget af os. Men de ledetråde, vi giver, det kan ikke være hvad som helst. Altså de associationsforbindelser, der skal bygges på, det kan ikke være hvad som helst. De skal nemlig matche den tid, hvorfra de her mennesker har de bedst bevarede erindringer. Og det er ikke den seneste fortid. Nej, det er det her bump. Det er den her ungdomsperiode, barne- og ungdomsperiode. Husk på den her ungdomsbump, jeg talte om tidligere. Det er derfra, at det er også hos ældre mennesker med demens. De har også det her bump. De har så bare ikke en ophobning af, eller de har ikke en høj frekvens af erindringer fra den seneste fortid, men de har ungdomsbumpet. Så vores ledetråde, hvis vi skal ind og aktivere erindringer hos mennesker med demens, de skal altså matche den her periode. Og da vi jo befinder os i en moderne virkelighed, så er der jo ikke ret mange af sådan nogle ledetråde til 50'erne og 40'erne og sådan noget. Men altså som sagt, de bedst bevarede minder, det er dem fra barne- og ungdomsårene. Så vi skal ud og hente ledetråde, der matcher perioden ca. 1940-1970, afhængig af personens alder, kan man sige. Ikke? Og der er man nødt til at samarbejde med museer, historikere osv., som kan hjælpe med det. Filosofien er at skabe genkendelighed og gensyn ved at bruge genstande, ting og sager, som spillede en central rolle i dagligdagen i 1950'erne eller 60'erne, kan det jo også være afhængig af personernes alder, men som man ikke ser i den moderne dagligdag. Det kan være genstande som de her. Lidt for hurtigt. Og det har vi brugt i en undersøgelse, hvor vi sammenlignede mennesker med demens, deres, eller Alzheimers sygdom var det, hvor vi brugte sådan nogle konkrete genstande som ledetråde, sammenlignet med ord, der henviste de samme genstande. Så vi havde simpelthen, og det var ikke billeder af genstande, det var simpelthen, vi havde kasser med konkrete genstande, som vi havde fået venligst lånt af historikere og også den gamle by osv., som vi brugte som museet, den gamle by, som vi brugte som ledetråde. Så vi havde cirka 50, eller vi havde 49 med Alzheimers sygdom, og så havde vi 50 raske kontroldeltagere. Og så blev de bedt om at genkalde sig erindringer til enten de her konkrete genstande, som de altså fik simpelthen i hænderne. Det kunne være et chippetov, eller det kunne være noget andet. Eller de fik nogle ord-cues, som henviste til den samme samling af genstande. Så det kunne være sådan som det her illustreret, altså ordet skoletaske, eller en gammel skoletaske, de kunne sidde med i hænderne. Og det vi kort fortalt fandt, det var, at der kom flere erindringer, når vi brugte de konkrete genstande, det er den mørke farve her. Ikke mindst hos, altså kontrollerne havde også, de raske kontroldeltagere, de havde også lidt glæde af det, men det var især Alzheimers patienterne, der havde øget erindringsfrekvens, når at de fik de her konkrete genstande. De leverede også mere detaljerede erindringer, altså brugte flere ord til at beskrive deres erindringer med, og deres erindringer var også mere sådan episodisk detaljerede, altså de var mere konkrete med, hvor det foregik hen, og hvem der var der, osv. Så de havde flere detaljer med. Så man kan altså, man kan sige, at erindringsevnen er hos os alle dynamisk, fordi vi virkelig i vid udstrækning har de her spontane associative processer. Og det er den altså også hos mennesker med demens. Så derfor så kan man gå ind og stimulere deres erindringsevne.
Vi har også lavet andre studier, hvor vi har brugt filmklip og så videre, eller besøg i den gamle by, men det får jeg ikke tid til at snakke om. Til sidst vil jeg stille spørgsmålet om, at erindringsevnen er unik menneskelig. Og for at besvare det spørgsmål vil jeg fortælle lidt om et studie, vi lavede med aber. Så vi skal altså en tur fra mennesker til aber her til sidst. Overraskende nok er der faktisk meget lidt viden om, hvordan aber husker, og også andre dyr husker over længere tid, husker begivenheder over længere tid. Så, og mange har antaget, at aber og andre dyr faktisk ikke er i stand til at huske oplevelser sådan over længere tid, altså over måneder for eksempel, men at deres hukommelse er meget, meget kort. Og det her studie, som vi lavede, det korrigerede den antagelse, kan man sige. Vi havde 33 aber med, og de befandt sig alle sammen på et i zoologisk have i Leipzig. Og det var en undersøgelse, som jeg lavede i samarbejde med kolleger ved Max Planck Instituttet i Leipzig. Og selve studiets logik, det er at benytte sig af de her meget konkrete cues, altså konkrete ledetråde. Ligesom det der med sidesting, vi så et eksempel på før. Så det, der skete i det her studie, det var, at aberne så en forsøgsleder skjule en håndfuld foderpiller med sådan en meget unik smag. De var simpelthen lavet, som de smagte, jeg tror det var kanel eller sådan noget, på en distinkt lokalitet, nemlig heroppe. Og derefter så blev døren lukket op, og aberne kunne komme ind enkeltvis, de blev testet enkeltvis, og hente det her fødeobjekt, og det propper de i munden med det samme selvfølgelig, fordi det gør de. Bagefter, så ventede vi 14, 70 eller 350 dage, altså næsten et år, og så returnerede aberne til det samme lokale, og fandt på jorden her, et stykke af det her fødeobjekt, de tidligere havde stiftet bekendtskab med, som de tidligere havde smagt på. Den her ene gang havde smagt på. Og så er spørgsmålet så, når de så bøjer sig ned og spiser den her foderpille igen med kanelsmag, bliver de så mindet om, at hey, lad mig nød, der var der en gang, hvor der lå sådan en hel masse heroppe. Det er det, og de har kun set det én gang, så det er en konkret episodisk erindring. Lad os prøve at se på, hvordan de klarer det her. Det er et konkret eksempel på en orangutang, der bliver testet. Forsøgslederen skjule foderpillerne. Det her det er eksponeringen. Viser det til aben. Overraskende i sig selv. Hun vidste, at der var foderpiller deroppe, men så går der 2 uger, så kommer hun til det samme rum og finder en af de her piller på gulvet. Så spørgsmålet er, bliver hun mindet om det? Det gjorde hun. Hun fik en konkret, spontan erindring der. Det var der mange andre af aberne, der også gjorde. Også selv, når vi gik helt ud på 350 dage, altså næsten et år, så var der faktisk 40% af aberne, der kravlede op og søgte efter de her foderpille, som de formodede var der. Jeg skal lige sige, der var ingen deroppe, altså fordi de kunne ikke bruge deres lugtesans. Det ville vi jo selvfølgelig forhindre dem. Der var ingen foderpiller, så det var en ren erindringsstyret proces, at de kravler derop. Men 40% søger altså også på et års afstand næsten. Og det til trods for, at der faktisk var nogen, der ikke kunne lide de her særlige
og bad om at få den byttet, sådan rakte hånden ud for. Så det viser jo, at andre dyr end mennesker sagtens kan have erindringer over lang tid. Hvad nu, hvis vi havde ventet 3 år og så videre? Det gjorde vi faktisk også i en undersøgelse, men det får vi ikke tid til at snakke om. Så det er jo ikke, på den måde er det jo ikke så unikt menneskeligt. Er der noget overhovedet så? Kan man sige, hvis nu selv sådan nogle aber der, orangutanker, kan rende rundt og få spontane erindringer. Hvad er der så noget særligt ved vores erindringsevne som mennesker? Og det er der jo nok, og jeg tror, at der, hvor man skal søge det, det er, at det forhold, at vi mennesker, vi har en evne til sådan en abstrakt, begrebslig selvforståelse. Altså, vi kan gøre os selv til genstand for refleksion. Vi kan projicere os selv ind i fremtiden og forestille os, hvad der vil ske, hvis vi udførte en handling på en bestemt måde versus en anden måde. Vi kan på den måde ligesom se os selv i sådan en have adgang til at forstå os selv på sådan en abstrakt, symbolsk måde at tænke på, som formentlig ikke i samme udstrækning i hvert fald er til stede hos andre arter. Der er grund til at tro, og det er selvfølgelig spekulativt, men der er grund til at tro, at den her abstrakte evne til sådan en abstrakt selvforståelse, at det er en sen evolutionær udvikling, relativt set. Og også, at det er en forudsætning for den form for erindringsgenkaldelse, som jeg har kaldt viljestyret. Altså, at vi kan kontrolleres søge efter erindringer. Netop det at kunne gøre os selv til genstand for refleksion, og kunne guide vores eget bevidsthedsliv. Og det er en forudsætning for at kunne danne en sammenhængende fortælling om os selv og vores liv, at vi har den her evne til abstrakt selvforståelse. Kunne gøre os selv til genstand for en symbolsk måde at tænke på. Og de forskere, som jeg henviser til her, Larry og Bottomore, og også andre, som har spekuleret meget over det her, antager, at det måske er noget, der opstod for cirka 40-60.000 år siden i relation til det, man kalder for the cultural big bang, hvor der skete rigtig meget for i menneskeartens historie. Der pludselig opstod eller hvor man kan se de første eksempler på egentlig sådan kulturelle artefakter og så videre. Ikke alle vil være enige i den her udviklingsmodel, som jeg har sat op her, men om hvordan vores udviklingslinje går op til Homo sapiens. Men mange er i hvert fald enige i, at der sker noget særligt, når vi kommer op til de der 40-50.000 år før vores tidsregning. At det er der, man for alvor ser, at mennesker bliver i stand til at lave specialiserede redskaber, altså redskaber, der skal bruges til bestemte formål i en bestemt situation, frem for de mere sådan grove stenredskaber, man ser tidligere, meget, meget tidligere. Så, og det er også først på det tidspunkt, man kan se både byggeri, eller tegn på, at der bliver bygget både. Og det er jo vigtigt, fordi man kan sige, at hvis man bygger en båd, så må det være, fordi man skal et sted hen. Altså, så må det være, fordi man er i stand til at forestille sig selv ind i fremtiden på en eller anden måde. Og det er også der, man ser sådan nogle kulturelle, symbolske artefakter, som jeg illustrerer her. Og det er sandsynligt, at samtidig med det, er vores erindringsevne også blevet mere kulturelt formidlet og mere abstrakt, altså at vi er i stand til på samme måde, som vi er i stand til at forarbejde stenredskaber og tænke på os selv ind i fremtiden og bygge både osv., på samme måde er vi også blevet i stand til at tænke mere kontrolleret over os selv og tænke os selv ind i en større kulturel sammenhæng. Også ud fra den betragtning, så kan man sige, at sammenlignet med andre arter, så har vi mennesker en udvidet tidshorisont. Og det er måske en af de største betydninger ved at være en del af sådan en kultur og blive født ind i et kulturelt struktureret samfund. Det er, at vi fødes ind i et samfund, eller i en virkelighed, der er temporalt struktureret på alle mulige ledder og kanter. Det er jo ikke os selv hver især, der skal opfinde et ur eller en kalender eller lignende. Det er noget, vi lærer. Vi lærer som børn, hvad klokken er for noget, hvad kalenderen er for noget. Og
Og det er jo med til i den grad også at strukturere vores erindringsevne, at vi har en temporal forståelse. Og ikke bare sådan nogle tidsteknologier, som dem, der er illustreret her, er vigtige. Også de mere sådan subtile forståelser af, hvad der skal ske på bestemte tidspunkter i vores liv. Altså de her kulturelle livsskabeloner, som vi også fødes ind i, og som vi heller ikke kan undvige på nogen måde, og som i den grad er gennemritualiseret for os i forskellige kulturer varierer med hensyn til, hvordan de gør det. Men alle kulturer har sådan nogle skabeloner for, hvad der skal ske på forskellige tidspunkter i et menneskes liv, og det er også med til at strukturere vores erindringer, give vores erindringer en helt særlig struktur og betydning, og derved gør, at vi ikke bare spontant husker konkrete erindringer, men vi faktisk også har sådan et overblik over vores liv og vores livshistorie, som måske ikke, formentlig ikke, tror jeg ikke, findes, i hvert fald ikke på samme måde hos andre arter. Men det er spekulativt, det kan jeg selvfølgelig ikke på nogen måde bevise, men det giver da lidt at tænke over. Men nu er jeg slut, fordi min tid er vist lige præcis gået. Så jeg vil slutte med at ligesom prøve at sige, når jeg nu bliver spurgt i morgen, om hvad var du til det foredrag? Hvad lærte du så? Hvad sagde hun egentlig? Så hvis jeg nu skal prøve at sige helt kort, hvad jeg synes er vigtigt at få sagt, så synes jeg, at det er vigtigt at huske, at erindringer er en central del af vores bevidsthedsliv, og at det ofte er en del af vores bevidsthedsliv, som vi ikke selv kontrollerer. Og det faktisk er meget adaptivt, at vi ikke selv kontrollerer det. Det er også omverdenskontrolleret. Erindringer er en forudsætning for, at vi kan indgå i komplekse sociale systemer, familier, arbejdspladser osv., og at vi kan orientere os i tid og rum. Så det er altså meget basalt for vores overlevelse. De er hyppige. Vi husker, vi erindrer meget ofte. Og det er godt, fordi det forhindrer os i at leve i nuet. Det ved jeg godt, det siger man, det skal man. Men det er faktisk vigtigt for vores overlevelse, både som individer, enkeltindivider og art, at vi er i stand til at tænke tilbage, og at vi er i stand til at tænke os ind i fremtiden. Med det vil jeg sige tak for opmærksomheden.